Jeg hedder Søren Mølstrøm, og jeg kommer fra kunstnergruppen Kunst ud til folket. Og for lidt siden, der digtede jeg en historie med eleverne fra Rødes Vedby Skole. Og det var en historie, som handlede om storkespringvandet, som står lige her bag mig. Men historien, den handlede sgu også om en rytterstatue, der står hernede, hvor der er en mand med en økse, som rider på en hest. Og historien, den handlede så også om Christiansborg, altså slottet hernede bagved. Og den historie, den vil jeg gerne fortælle nu. Fordi det vi fandt på, det var nemlig, at det her, de her fugle, I kan se, der er heroppe i springvandet, de fugle, det er sådan nogle fugle, der ikke kan lade være med at skide i vand. Lige så snart de ser noget vand, så skider de i det. Og derfor, så har de ansat de her frøer, som I kan se. Der er der en frø, den frø, den spytter simpelthen, den spytter ned i vandet. Og det særlige ved de frøer, det er, at deres spyt, det kan rense vand. Så fuglene skider i vandet, men frøerne, de gør så vandet ren ved at spytte i det. Og det er jo skidesmart, og på den måde, så får fuglene så kan de stadig drikke vandet. Problemet er bare, og det er jo noget, børnene fortalte, at der er nogle tyve hernede i en lejlighed, som gerne vil have fingre i de frøer. Og det er jo klart, hvem vil ikke gerne have nogle frøer, som kan gøre vand rent? Og de tyve, de sidder oppe i en skummel loftslejlighed lige herhenne. Men heldigvis, så er der også en mand på en hest med en økse. Og det er den mand med den økse. Det er ham, der sørger for, at tyvene ikke går hen og stjæler frøerne. I kan lige prøve at se, tyvene, de bor lige heroppe. Se, de bor deroppe. Se, de bor lige deroppe. Skummel loftslejlighed, puha da. Og her har vi manden med øksen, som står. Og I kan også se, han kigger. I kan se, han kigger over på den skumle loftslejlighed. Og det gør han simpelthen, fordi han holder øje med de her 20, sådan at 20'erne ikke, der kan se ham, sådan at 20'erne herovre, de ikke går hen og stjæler de her frøer. Men så viser det sig, at 20'erne de går hen og snupper, eller de får 10.009 økser. 10.009 økser, og det tal, det er vigtigt. De får 10.009 økser hen på slottet, fordi det der slot, det er sådan det slot, hvor dronning Margrethe bor. Og dronning Margrethe, hun mangler rent drikkevand, så hun vil gerne have, at tyvene, de stjæler frøerne, så hun selv kan få rent drikkevand. For når frøerne spytter i vandet, så bliver det jo rent. Så tyvene, de har lånt 10.009 økser. Og hvorfor lige 10.009? Jo, det er fordi, den økse, som ham her manden heroppe har, det er ikke bare en trippeløkse, det er en trippeldibeløkse. Og man kan kun slå den økse, hvis man selv har 10.009 økser. Og over ved dronning Margrethe, der får 20'erne 10.009 økser, og kan dermed slå manden med trippeldibeløksen på hesten. Og så går 20'erne hen for at stjæle frøerne, som kan holde drikkevand rent. Men da 20'erne kommer hen og skal snuppe frøerne, så kan de slet ikke have frøerne i armene, fordi de har 10.009 økser, som de går rundt med i deres favn. Prøv lige at forestille jer at have 10.009 økser. Altså, rende rundt med det. Så 20'erne, de må gå tilbage til dronning Margrethe på slottet og sige, vi fik ikke frøerne, for vi kunne ikke have dem, fordi vi skulle bære på 10.009 økser. Og dermed så døde dronning Margrethe af vandmangel på et tidspunkt, fordi hun kunne jo ikke få renset vandet. Men heldigvis, så overlever fuglene derhenne, som ikke kan lade være med at skide i vand, de overlever heldigvis.